For at oprette og verificere en Binance-konto, trykker vi på linket i videobeskrivelsen. Det vil føre os til den officielle Binance-website med 20% rabat på gebyrer for livet. Når du er her, kan du registrere dig med din e-mail eller telefonnummer. Her vil jeg gøre det med e-mail. Du accepterer vilkårene, trykker på næste og løser billedverifikationen. De vil sende dig en 6-cifret kode til din e-mail. Du kopierer den, indsætter den og fortsætter. Opret en sikker adgangskode på mellem 8 og 128 tegn med mindst et tal og et stort bogstav, og så har du oprettet din konto. Nu skal du downloade Binance-appen fra App Store eller Play Store. Download den, åbn den og log ind med den e-mail og adgangskode, du registrerede. De sender dig en anden 6-cifret kode til e-mailen. Indtast den, og så er du klar. Når du er inde, vil den bede dig om at verificere din konto. Vælg et af de accepterede dokumenter. INE, pas eller opholdstilladelse. Det kan variere afhængigt af landet. Jeg vælger INE, fortsætter og tager billedet forfra og bagfra. Nu kan du bruge din konto.